Velkommen til. I dag skal jeg have redigeret en håndfuld billeder til en fotoshoot af en familie. Og jeg tænkte, jeg vil bare optage processen her. Kameraet er Sony A7R5. Og objektivet er 50mm 1,2 hele vejen igennem. Yes, så det var et simpelt setup. Og lad os se på det. Jeg har indstillet det til at tage medium overbilleder, for ikke at få de store. Simpelthen for at spare plads. Jeg er ellers rigtig glad for de store billeder. Godt, så lad os lige gå igennem det. 700 billeder. Det er rigtig, rigtig mange billeder. Det er triggerfingeren, der har været på spil. Så når jeg tager så mange billeder, så skal der selvfølgelig en ret grov sortering til, fordi der er ingen, der har brug for 700 billeder. Lad os gå dem igennem. Første billede. Og se engang det her billede. Det her. Der er lige lidt mere smil på. Det er en af dem, jeg har udvalgt og allerede har redigeret igennem Photoshop her. Og i sort-hvid. Nogle af dem har jeg redigeret, men de fleste har jeg ikke gjort så meget ved. Og lad os lige se. Det der, det er også en af dem, jeg har valgt. Den der. Den der. De er næsten ens her. Og den der er også et godt smil. Den der, ja. Og her, den søde lille pige, hun var ikke rigtig i humør til at blive fotograferet. Men vi fik nu nogle alligevel af hende. Ja, den der har vi også valgt. Den er også god, den tror jeg ikke engang, jeg har valgt. Den der har vi. Og drengen her, han var bare klar. Der er godt nok mange gode billeder af ham. Og er det overhovedet i fokus, det her? Jo, det er det der. Ej, det er da også meget sødt. Lidt synd, det får en ansigtet på hende. Det tager vi også med. Ej, den er også okay, den der. Og se, et lille smil. Og altså, jeg vil sige, 2 billeder med smil på, det er jeg tilfreds med, fordi hun havde ikke lyst til at få taget billeder af den søde pige her. Ej, det er også meget sødt, det her. Og lad os se, er der ikke et godt et af dem begge to? Det der har jeg valgt. Det der har jeg også valgt. Og det der, det er næsten det bedste. Ej, det der. Ja, så de andre, de er altså ikke fantastiske. Dem tager vi altså lige væk igen. Ja. Det er en familie, der har været rigtig søde og meldt sig frivilligt til at få taget en masse billeder. Og derfor så får de lidt flere billeder, end jeg måske normalt ville have givet med. Men det der er klart det bedste. Og den der er et lille smil på.
Og så far på løbetur. Den der. Og sådan nogle bevægelsesbilleder, der tager man jo bare enormt mange billeder, og så er der måske et eller to, der er gode, ikke? Og det er også okay, det med her. Far, han er ikke rigtig i fokus. Lad os tage det alligevel. Den er også meget god. Den der er faktisk bedre. Ja, den der. Det er super godt ramt, det her. Altså det her er jo også meget godt billede af drengen, men farens hoved er beskåret lidt uheldigt her. Altså jeg har alligevel valgt den ene. Lad os lige tage den der i stedet for. Og altså den vil jeg beskære, fordi det er et godt billede af drengen. Så hjalp han mig lige med at finde nogle blade. Det er sådan rigtig godt til lige at bryde. Ja, den der. Og super godt fokus her. Og det er jo sådan nogle billeder, der ikke ryger med selvfølgelig. Og de vil altid være der. Så når folk de spørger, om de får alle billeder, så er det nej. De får alle gode billeder. Det er også meget godt. Og jeg ved bare, jeg har valgt virkelig mange billeder her. Så får vi lige en hoppetur. Og den der. Yes, den har jeg også valgt. Og den er også god. Jeg tror, jeg valgte den, hvor han kigger væk for at få nogle lidt andre billeder. Det ved jeg da, når jeg selv tager billeder af mine egne børn, så vil jeg gerne have lidt af alle udtryk. Ej, den er også god, den der. Yes, og så skal vi have alle på et billede. Den bliver svær at redigere, den her. Det er også et godt et af mor og datter. Og de her er jo også gode, men de ligner fuldstændig dem, vi allerede har valgt til. Ja, det havde været et virkelig godt billede, hvis ikke hun havde den der flaske foran sig. Men det er nu stadig et okay billede. Den er også god.
Den her, den er altså god. Det er også en af de billeder, jeg allerede har sendt til parret. Så. Lad os se, hvor mange vi ender på. 100 billeder. Okay, det er ret mange. 100 billeder. Så mange vil jeg aldrig sende med. For det er simpelthen for mange. Der er ikke nogen, der kigger på 100 billeder. Den her, det er vist også den samme. Ja, den der er der ikke nogen grund til at have med. Så plejer jeg lige at køre en grovsortering, fordi nogle gange, når man har sorteret og finder ud af, at man faktisk har valgt 5 billeder, der ligner fuldstændig hinanden, så er det en meget god idé lige at sortere lidt mere. Se, de to. De er fuldstændig ens. Så har vi den anden væk. Den her, den vil jeg næsten ikke tage væk, fordi hun kigger i kameraet her. Og det gør hun ikke her, og det gør hun ikke der. Men der er der et smil. Ja. Ja, de er så gode. Dem lader vi lige være. Der har vi den væk. Altså det første billede her, det er jo ikke det bedste billede. Der er et af dem der. 2 billeder, der ligner hinanden. Men her er fars øjne åbne. Så. Der er i hvert fald mange forskellige udtryk her af den lille fyr. Så er der familiebillederne. Ja. Så det her med, fordi moren kigger i kameraet. Ja, ej, så er vi nede på 84. 84, det er okay. Jeg tror, at normalt fotoshoot vil jeg nok nå ned på en 40 stykker. Det er mange at redigere. Det er rigtig mange. Okay. Og det første billede, det er redigeret. Det har været i Photoshop og alt muligt. Det er der styr på. Her. Jeg kommer altså ikke til at fjerne det skidt, der sidder her på 84 billeder. Det gør jeg bare ikke. Så vi skal lige have fundet. Det er også et godt billede, var.
Det er lidt lyst i ansigtet. Men... Og hun har jo grædt lidt. Så hun har lidt snot og lidt vådt under øjnene. Ja, det bliver ikke godt. Tanja kopierer. Teknon. Den. Godt. Ej, nej. Ikke sådan der. Sådan. Skal vi se, hvad jeg kan med den, der er i munden der. Det er ikke sikkert, der kommer noget godt ud af det. Men lad os prøve. Måske. Og den har ikke rigtig gjort så meget, hva'? Det der er tænderne stadig symmetrisk. Den er meget mindre tydelig. Okay, bedre end ingenting. Lidt lys hud. Man kunne jo gå i Photoshop og bruge en time på hvert billede. Det kommer ikke til. Det gør jeg gerne, hvis det er det, man vil have. Hvis det er det, man bestiller. Så er det bare en lidt anden pris. Altså sådan en shoot her, det vil koste 2.000 kroner. Og så vil man få mellem 30 og 60 billeder. Noget i den størrelse. Lidt synd, hun lige har alt det her. Kan det ikke lidt? Jo, det var godt. Så rettet op. Og lad os lige se redigeringen. Nej, den duede ikke. Det blev for mørkt. Hop tilbage. Ja. Altså jeg kan egentlig godt lide, at de er lidt neutrale, ikke så kontrastfulde. Fordi der sker meget i baggrunden.
Lad os lige holde fødderne med her, når nu det hele er med. Sådan der. Ja, det er lidt fladt det billede her. Kan vi give det lidt? Den kopierer vi lige over her. Magi. Synkroniser. Lad os se. Ja, det er så som om min hud den er så for lys på billedet. Lige få lidt af de der røde øjne. Hov. Tut. Ej. Det er lidt, der er et eller andet skævt ved det her billede. Jeg tror, det er fordi fokus er på det bagerste øje. Ja, men jeg tror nu alligevel, det vil være sådan et billede, man gerne vil have som forældre. Ej. Ikke min ej. Det her billede, det mangler lidt et eller andet.
bedre. Jeg kan lige smide det over på den næste. Ja. Og når han kigger den her retning, så vil jeg ikke rigtig have så meget plads. Det er på den forkerte side. Der kunne man jo godt gå i Photoshop, og så gøre det større herover. Men hvis jeg... Ja... Jeg synes, det er okay her. Yes. Det blev lidt gult. Tror lige, at det var de bedste. Og det er for lyst. Så jeg må enten vælge baggrunden eller dem. Og det er svært at balancere, fordi hendes hud den er så lys. Og lyset bagved er så lyst. Men de er i skyggen. Det er ikke vinderbilledet. Men det kan et eller andet. Lyset er ikke det bedste. Det er det bare ikke. Altså det er måske et billede, man godt kunne lave sort-hvid, fordi prøv at se, hvor forskellige farvetonerne er. Rød, magenta, helt lys, lidt grønlig i huden, røde fingre. Man kan bare ikke få det hele balanceret. Jo, det kunne man så. Så er det jo bare eksponering, man skal have til at passe her. Meget bedre. Det kunne man også godt gøre med det her. Farverne er bare ikke gode. Nogle gange så må man bare vælge at få et billede sort-hvid, fordi farverne de er helt i hver sin retning. Det kan redde et billede.
Altså, hans hud er jo grøn. Og fars hud er normalt. Så skal man lave en maske, måske. Se om vi kan få den harmoneret. Wow. Er det ikke bedre? Jo. Altså, vi vil ikke lave dem alle sammen i sort-hvid. Nå, så har vi pigen her. Ja. Laver vi lige lidt mere opmærksomhed ind på ansigtet. Så. Yes. Og vild med de her skarpe øjne. Man kunne jo godt gå ind og lege lidt med de grønne farver, fordi de er meget dominerende. Men der skal også stadig være noget liv i det. For så kan man godt gøre billedet en lille smule varmere. Ja. Jeg har slet ikke redigeret de her to. Ej. Hvad trykker jeg på? Sådan. Hvis vi nu redigerer det her først, så kan vi bare kopiere til resten. Lidt kontrast. Yes. Let's do it. Hvad får vi så? Det er jo ikke helt i fokus, det billede her. Fokus ligger lidt lille smule foran noget. Og det var en helt ny stol, jeg havde købt. Den fungerede ret godt. Den tror jeg vil bruge noget mere.
ikke så mange tilbage. Men de er lidt svære at redigere dem her, så lad os lige tage... Ja, der er ikke så mange tilbage. Nå, lad os bare tage dem. De har jo fået lidt redigering. Lad os lige se, om vi kan gøre dem lidt mere spændende. Og farvemæssigt. Hvad kan vi gøre? Se, meget bedre sort-hvid. Lad os fjerne lidt af det her. Det gør der lidt ved det. Midtones, hvis vi nu skal have lidt af det røde væk. Skal vi se, hvad Erik kan gøre med det ben her. Det er hænder. Det tror jeg ikke, Erik kan håndtere. Men lad os se. Nogle gange så bliver man overrasket. Og nogle gange så sætter jeg også bare en bold ind over. Så er der styr på det. Ja, er det okay?
lidt lange fingre. Ja. Men er det bedre end... en fod? Man kunne jo godt beskære den lidt mere her. Sådan der. Det tror jeg faktisk vil klæde billedet meget godt. Et godt grinebillede. Det er i hvert fald for gult. Hvad synes vi om det? Det er så godt i sort-hvid. Så. Lad os lige gå dem igennem. Det er en af de rigtig gode. Det er også det har været Photoshop, så der er farverne meget bedre balanceret. Ja, jeg har brugt også lang tid på det. Rigtig lang tid.
Yeah. Ej, skal vi fjerne den bussemand der? Lad os lige gøre det. Den sprang bare lige i øjnene. Nej. Og den. Bussemandsfri. Jeg tror, jeg skulle bare lige se, hvis jeg nu tager den. Vi kan godt fjerne nogle af dem her. Den er bare så livlig. De springer alle mulige steder hen. Så. Så den der. Så. Godt. Det er blevet meget godt. Altså det, der er vigtigt for mig, det er, at der er gode billeder af alle børn individuelt og samlet. Og så selvfølgelig et gruppebillede af forældrene. Og så skal der være en god variation. Lidt af de situationer, der nu udspiller sig. Ja, det er jo altid spændende med børn. Nogle gange vil de, nogle gange vil de ikke. Og ved du hvad, hende her pigen, hun vil ikke. Og alligevel, så er der lige så mange gode billeder af hende, som er drengen. I det endelige galleri. Så det er dejligt. Så vil jeg egentlig bare eksportere fuld opløsning. Hvad ligger der? Det er nok nogle bryllupsbilleder. Der. Det var det. Dem kan vi godt slette. Så. Og så er det jo bare at lægge dem i et galleri. Og hvornår var det? Det var den 18. Dut. Så må vi se, om jeg har nok plads. Det tror jeg. Fint. Ja, hvis der var nogen, der overhovedet så med i alt det her, så var det en meget venlig redigering.
Nu vil jeg tage noget frokost. Vi ses.